Nå ja, hvad var det for en lyd, den der, mand? Fed lyd. It is a cool sound. Before time began, there was the cube. Kan du mærke det? Hvor helvede det er fedt, mand! Det er så fedt i musik! Er vi enige? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Ja, I ryger lige over til at starte. Det virker til at være en god måde at starte ud på. En god vinkel at starte i. En god blah, blah, blah med at starte i. Okay, cool. Jeg har haft en god dag. Jeg har haft en god start. Jeg har det godt. Jeg fik svar på hvad folk laver som hobby. Det er lidt forskelligt, synes jeg faktisk. Det er alt fra at gå en tur til at kigge på skyer. Hvilket jeg synes er lidt mærkeligt. Jeg tænker hobby. Altså, når jeg tænker hobby, så har den så er det noget fysisk, du går ind og tager fat i. Sådan noget som at lave træ, snedke arbejde i et hobbyrum. Altså strikke. Det ved jeg ikke. Det kan være, at det slet ikke har noget fysisk. Jeg ved det ikke. Ja, men der var en masse mennesker, der var så søde at besvare mine beskeder, og jeg synes simpelthen, det var så hyggeligt. Brian, han skriver, nyder at vandre en god tur, og se årstiderne skifte, og bare nyde nuet. Tak for en god video. Den får et like, og den får en sådan en der. Og ved du hvad jeg siger, Brian? Jeg siger tusind tak, fordi du nyder min video. Og tak, fordi du kan lide at gå, en god tur. Og venter lige op og ned på de to ting. Ja, det er kraftigt typisk. Det er bare en Brian-ting sådan noget. Nej, det er det ikke, fordi det er ikke sikkert, at den navnebror der, han har det på samme måde. At han gør sådan nogle mærkværdige ting som mig. Se, der er jo så en her, der kommer og så siger, der min hobby er landbrug. Så jeg tænker lidt, det er sådan et hobby-landbrug, det er et nedlagt landbrug. Det er et landbrug, hvor der engang har været en mega stor gård, men lige nu, der har den måske 6 køer og 5 geder og en hest. Og så render man rundt og sparker lidt til de dyr der, får dem til at gå noget og græsse noget, og så har man det skide hyggeligt med det. Og så er det ikke sådan, så har man det almindelige arbejde ved siden af, så på den måde, så er det måske en hobby. Mega fed, fantastisk video. Holder virkelig meget af dit gode humør. Tusind tak skal du have. Og det var Ålunds dronefotos. Han har også været inde forbi på min, hvis jeg ikke tager fejl, så har han også været inde forbi på min stream. Tusind tak skal du have, Ålund. Ålund. Og så har vi en, der hedder E-I-N-N-O-C 1710. Er det et postnummer? Har vi overhovedet noget så lavt som 17? Og det må I over ved Københavnstrup vide, fordi jeg mener, det er derovre postnummer, de starter. Jeg mener faktisk, der er et, der hedder 1200. Men jeg er lidt i tvivl. Den siger, min hobby er frivilligt arbejde, hvis man kan være... Hvis det kan være en hobby. Og det kan jeg vel på sin vis godt. Jeg tænker, det kan jeg sgu godt være. Ja, hvorfor ikke? Altså, hvis man ikke får penge for det, og man kan lide at gøre det, og man kan komme afsted med det, når man har lyst til det, så tænker jeg, så kan man sgu da nok godt. Og den har så åbenbart fyret en kommentar mere afsted. Den mega grafiske fortælling om den ulykke. Har jeg fortalt om en ulykke? Det kan jeg ikke engang huske. Åh, jo, det var hende kvinden der. Det er sgu da rigtigt. Det var du sikkert rigtig glad for at lytte til. Jamen altså, man får da sådan nogle billeder, man sætter sig ekstra ind i hovedet og sådan noget, så den får også lige en like og sådan en hjerte og så. Men jo, altså de påvirker der en. Det gør det da. Og nu er jeg ikke særlig god til blod, og jeg er ikke særlig god til sår og ar. Slet ikke ar. Jeg kan ikke have... Tanken om, at det der, det går op, og så kan du bare lige pludselig stå med sådan et åbent sår, hvor det både vælter ud med blod, og du kan se muskulatur eller knogle eller et eller andet ind. Christian Drastrup. Han knaldte lige en besked afsted. Det er det, jeg siger. Han har altså lidt sjov spas en gang med den dreng her. Og jeg kan virkelig godt lide ham for det. Jeg har ingen hobby, men jeg kan godt lide at kigge på skyerne, når de er på himlen. Så det var en mærkelig tankegang. Men alligevel, man kan jo lave nogle fede timelapse med skyer. Så på den måde, så forstår jeg ham egentlig godt lidt alligevel. Jeg synes bare, det kunne være federe, hvis han sagde. Når der ingen skyer er, så er det min hobby at kigge på dem. Det er sådan, jeg gerne vil have drejt den. Ole, han har en hobby. Min hobby er biler. Se igen, fysisk ting, ikke? Kan godt lide biler. Kan godt Ole, er du ude på bladet igen nu? Jeg tror, Ole er ude på bladet igen. Jeg ved ikke rigtigt, om den skal have et like, den her. Ole,
Sidste gang, der skrev jeg også, er du ude på at sætte mig i arbejde? Nej, det er jeg ikke ude på at sætte dig. Jo, det føler jeg faktisk lidt, du er ved at skal sige, at man bør nok holde sit køretøj rent. Jeg har ikke lyst til at færde min privat eller den her. Min hobby er biler, siger Ole. Kan godt lide, at bilen er ren og pæn. Se, der føler jeg lidt, at han peger fingre af mig. Jeg tager det meget personligt også, selvom det er hans hobby. ikke noget bedre at køre i en ren bil. Så igen, så føler jeg lidt, han peger fingre af ham, af mig. Men jeg vil våge påstå den påstand med post på, at Christian Drastrup, beskeden lige ovenover, er helt enig med ham. Fordi han laver fandme heller ikke andet. Altså, i søndags, hvor jeg sad og streamede, der tog han lige, og så smed han sig ud i sin karret og gjorde den clean. Er også mit erhverv til hverdag. Prøv det, Brian. Er det hans erhverv at gøre biler rent? Eller er det hans erhverv at sælge biler? Ole, der må du sgu være lidt mere specifik. Er det dit erhverv at køre rundt i en ren bil? Er det dit erhverv at gøre biler rent? Er det dit erhverv at gøre biler pæne? Det vil sige, hvis de har fået en bule eller en ris eller en skramme. Jamen, jeg kan sgu hurtigt få tvistet det her, du har sagt til ingenting. Til noget helt andet end det, du egentlig ville frem til. Kun for at irritere dig, fordi du er træls over for mig. Brr, star, Ole. Nok ikke lige en hobby, men god. Gå cykeltur, også J-Ø-V-T. Skal det være jævnt? Prøv det, Brian. Ah, skamsutte lige frem. Håber den flagmus er kredsen. Ja, Ole. Velkommen til, og tak fordi, at I har smidt de her kommentarer. Jeg synes faktisk, det var lidt hyggeligt. Jeg synes faktisk, der var mange af dem, der var sådan underholdende og skægge og morsomme, og derfor så tænkte jeg, at jeg tager sgu lige at læse dem op her på kanalen, i stedet for bare at ikke, ikke også? Kan I forstå det? Bare ikke. Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Jeg vil faktisk ikke. Jeg vil gerne være fri, hvis jeg kan komme afsted med. Jeg kan slet ikke lide det dyr. Jeg synes, den er grim, den er farlig. Det er en løve, det er en tiger, det er godt nok i meget mikroskopisk format, men alligevel, så har den altså bare, den har kløer, den har biser, og den har et psykotisk sind. Kort ely, luk den her. Nå, nu skal vi ikke sidde og blive uvenner, bare for at være uvenner. Så jeg vil sige, morgendagen er startet. Jeg kører over og henter første skolebarn. Han er med i dag, for han har ikke fødselsdag i dag. Så det giver god mening. Man kan ikke have fødselsdag hver dag, også selvom nogle børn de gerne vil. Men så har det også lidt, så bliver ens fødselsdag bare en hverdag, så er det jo ikke fedt længere, vel? Se, der kommer også en hobby, antager jeg. Det var en Toyota fra 80'erne eller 90'erne. Det var godt nok lille. Jeg ved slet ikke, hvad Toyota det skulle være. Jeg er fuldstændig sådan helt, hvad var det? Hvad er, at mine øjne lige har oplevet? De begriber det ikke. Jeg vil sige god morgen og velkommen til. Og velkommen til dem, der har været søde at skrive beskeder til mig. Og til jer, der ikke gør, det er også okay. I har sikkert meget andet og meget travlere med det, I laver. Og det er også okay. Så tusind tak, fordi I gider i hvert fald bare se videoen. Det synes jeg er fedt. Tak skal I fik for det. Det er så dejligt. Det er tirsdag. Hjemmeværden rykker ud. Jeg vil køre over og hente ham, og så ses vi senere. Jeg ved overhovedet ikke, hvad dagen har at byde på. For i går, der rykkede et yberfyrst mig ud. For at lige ordne de der børn over i arten. Jeg glemte helt at fortælle, at han ringede, men så tænkte jeg, ja, det kunne I sgu nok godt gætte jer til dem, der har været herinde før. At det ikke bare, det er ikke noget, der sker af sig selv. Men det kunne det jo gøre. Det kunne det jo i princippet godt via mobilers. Så fik jeg bare en pling tur, og så var det arten skolebørn. Men sådan er verden ikke skruet sammen. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg vil gerne sige en masse, men jeg har ikke noget at sige. Så vi ses senere. Jeg har kørt alle mine skolebørn i skolen, og jeg har så trykket på ny tur, og så fik jeg kraft af min tur. Så har jeg noget pøllemis. Ej, det gjorde jeg faktisk ikke. Første gang, der fik jeg en køretøj hjemzone. Det gider jeg sgu ikke, da. Jeg skal lige have tanken først. Men nu er risikoen jo så for, at jeg kommer for sent. Fordi jeg skal lige over tanken først. Jeg kører sgu ikke over til den gamle krav uden at tanken først. Den tur, den ligger temmelig lokalt. Og det er over til kropsvrideren fra en adresse, jeg har været på før. Og jeg synes, det virker som om, at det er torsdag og tirsdag. Men det er ikke hver torsdag og ikke hver tirsdag. Det svinger lidt efter humør, vind og vind og ned. Så jeg synes sgu, det er lidt træls, at man ikke bare kraft til helvede kan finde anden. Hold nu kæft, Brian, det er det her, du lever af. Det er også rigtigt, jeg ved det godt. Men alligevel for helvede, det fucker jeg med mit brændstofsystem, ikke? Jeg synes, det er slemt nok, at jeg skal fra torsdag til mandag, skal jeg undvære og tanke, hvordan fanden kan de finde på? Åh, røvgitoires.
With Twas. Jamen, det er rigtigt. Det er Rock With Twas. Der var lige to lytboller. Jeg skulle lige holde styr på dem. Fordi ham den ene, han gav sig, ikke? Så må vi jo finde ud af, om vi kan være der begge to. Fordi jeg gav mig sgu heller ikke sig. Og det gør jeg bare. Jeg giver ikke det pisse der. Hvis du mener, vi kan være der, så kan vi være der. Begge to. På asfalt. Hvis du giver dig, så giver jeg mig satanem også. Lige så meget, som du giver dig. Det er bare træls at møde mig i trafikken. For jeg er træls. Kan du høre det? Kan du mærke det? Kan du føle det? Nej, det gør du ikke. Okay, godt. Jeg kører ud af tanker, og så kører jeg over hen og hente den gamle. Hente den gamle, hun skal åbenbart også med. Så det må hun nok heller få gjort. Vi ses senere. Og nu vil jeg dele nemt til at høre noget rigtig, rigtig fed musik. Ej, det skal I næsten lige prøve. I skal næsten lige prøve det her. Altså ikke at høre musik, men at høre det her. Skal vi se, hvad har vi gjort ved en? Ja, det går fint. Det går fint. Uden hænder. Prøv at se, uden hænder. Jeg holder mig stadigvæk på vejen. Slap af. Coast. Nå ja, hvad var det for en lyd, den der, mand? Det er en fed lyd. Fed lyd. It is a cool sound. Before time began, there was the cube. Kan du mærke det? Hvor helvede er det fedt, mand? Det er så fedt, det er musik! Ah! Er vi enige? Jeg er faktisk lige ved at tro, at det her det er mere effektivt. Ses vi senere. Måske. Hvis du ikke har fundet en anden kanal at følge. Haha, motherfuckers! Så har jeg afleveret den gamle kone, jeg har afleveret den gamle kone. Og så skal vi satanedme hjem, der vi har ikke fået anden oplevelse, eller oplysning, eller opgave, eller noget som helst for hånden. Så vi kører bare hjem, og så sætter vi os til at redigere, og så bliver det bare rigtig fedt at redigere. Okay, godt, hej hej. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Vi er hjemme. Det var selvfølgelig, som jeg sagde, en total lokal tur, så der var ikke så meget. Og brændstoffet står på en 8,9, og det går ikke så godt. Den har lige været nede og kysse 8. Bare lige. Og så skred den igen. Det var ikke super sejt. Det kunne jeg godt have gjort gode, men det gjorde jeg ikke. Det går nok. Så længe jeg ikke dør af det, så er det sgu lige mig. Okay, er han egoist? Ja, han. Stor, fed, lækker, af for helvede, egoist. Så er naboen i gang med at hygge sig med at klippe hæk. Så er det heldigvis godt, at jeg skal lave nogle optagelser. Nå, det ville være træls, hvis jeg skulle. Vi var sgu lige så heldige, vi scorede os hen den gamle bitte kurne. Den anden vej. Det vil sige så hjem. Så det var lige godt satens, dog. Ingen kvaler, om kommunen betaler. Ej, det gør hun. Det gør den så ikke. Det er selv, der står i for den regning, og det kan godt sige dig. 60 kroner. Hun bor under 1500 meter fra hendes stop. Hun skal betale 60 kroner. Her i går, tror jeg det var, eller den anden dag, jeg hørte Jan, han snakkede om, at han havde en kunde, der skulle rundt i støvring. Eller også, der var det fra støvring til Skørping. Den person skulle betale 35 kroner. Mens den her gamle kone, hun skulle betale 60 kroner per vej. Det vil sige, det er 120 kroner. For at komme derover. Inklusive prisen, der er for derover og være derover og blive kropsvreden og vriget og alt sådan noget. Det er lige godt sat. Og så her nede gav en, der holder lige sådan en fotovogn der, så hvis du skal have et gratis foto, så er det bare lige tulle der forbi, og det er til dig, lige tulle der forbi, og så får du lige en gratis foto der. Ja. Eller lige gratis foto der. En gratis foto. Jeg henter den gamle kuren, og så ses vi senere, og så synes jeg, vi satte hende af. Jeg har lidt en idé om, hvad der kommer til at ske. Jeg får en
for en privat rejse, som Überfyrsten, han højst sandsynligt vil have mig til Art Ringerlet. Det lugter det lidt af, for jeg har lige været inde på det, der hedder Vognmandsportalen. Der kan man nemlig se ens ture. Men du må ikke regne med det, medmindre det er privat rejser. Og pauser og det slags. Det må man sgu ikke regne med. Hvad er det der for noget? Hvad er det der for noget? Det der, det er... Sådan der. Kan du ikke være der? Det kan du ikke være. Din gamle liv. Vi ses senere. Så har jeg fået tyrt den gamle kone, og mangler lige at få en sikkerhedssel. Og jeg er sådan set på vej hjem over, fordi det er først næste gang, jeg skal noget, det er 13.30 skal jeg være over, og over i Arten igen i dag. Så jeg satser lige på, at vi kan nå at komme... Vi satser lige på, at vi kan nå at komme videre i teksten. Hvad ævner du om, Brian? Jamen det ved jeg ikke. Det var fordi, at varmvandsbeholderen valgte at parkere midt det hele med et mega langt 6 meter rør, som han, eller 12 meter rør, eller 10 meter rør, whatever. Det skulle i hvert fald være lige midt det hele, lige pludselig. Og det synes jeg, der var meget upraktisk, fordi der kom jeg jo ligesom kørende. Så det synes jeg, der var meget doskjort. Vi har kørt den gamle kone. Vi er på vej hjem for at redigere det sidste, og så 13.35 skal vi være i Arten igen. Og der er noget med, at en ny pige er med, og det er ikke sikkert, at hun er det rigtige sted, fordi at hun blev sat af et andet sted i morges. Goddammit, who knew? Ja, det er ikke til at vide, hvem der ved det. Og så kan jeg se naboen, det går godt med at klippe hæk. Han har klippet begge siger, og nu kan vi se ind over igen. Det var lige godt pokkers. Jeg har fundet ud af min egen hæk, og hvis vælte den på grund af længden. Blæst. Og så vand. Regnvejr, der var der en nat. Hold nu kæft, ikke? Far, han arbejder. Han har ikke tid til alle de pæs. Så, vi ses senere. Vi skal over til Arten. Ses der. Og jeg får hattet bubis inden over det om, mand. Damn! Jeg er på vej over til Arten Skole for at hente børnene derovre i Arten Skole, fordi de skal hentes derovre i Arten Skole. Og hvad så? Jamen ikke så møg, ikke så møg. Altså, jeg er på vej over til Arten Skole for at hente børnene over i Arten Skole. Yeah. Og det er bare dejligt. Der er sgu ikke så meget at sige. Jeg er på vej over efter dem, og så kører jeg derover, og så henter dem, og så finder vi ud af, hvad fanden det kan hvad det bringer af udfordringer, fordi pigen ikke er helt klar over, hvor hun skal stå. Men det finder hun jo ud af. På et eller andet tidspunkt, så gør hun nok. Så jeg skulle ringe til Überfyrsten, hvis det var, jeg ikke kunne, hvis pigen hun ikke var der. Hvis jeg ikke fik hende med. Jeg skulle ikke køre uden hende, det var i hvert fald det, han sagde. Med andre ord. Vi ses! Når børnene fra den skole er blevet hentet og afleveret, så er det højst sandsynligt. Så er der altså ikke meget tid at give, så er det mine egne børn bagefter. Slag på tasken, nej, klask i lov for helvede, der er det bedre. Ja. Bare tag på det. Jeg har fået afleveret skolebørnene over fra Arten Skole. Okay, det er så bare mærkeligt. Jeg har fået afleveret børnene over fra Arten Skole, og det gik faktisk ud over alt forventning. Inklusive hende den nye. Hende vi ikke vidste, hvor boede hende. Hende vi ikke vidste, hvor hun skulle samles op henne. Jeg var lige godt grov. Ring til Überfyrsten, siger han om på forsiden. Ved du hvad, så prøver jeg lige om ved hovedet en gang. Ganske rigtigt, så stod, hun kom lige over fra busstoppestedet over på den anden side af vejen. Og så rullede jeg ind i indkørslen og stoppede op og kiggede på hende og sagde, du skulle vel ikke hedde Bla? Så siger hun, jo, jeg hedder faktisk Bla. Jamen, så kom indenfor Bla. Og så kom hun indenfor. Hun boede så meget ude på Lars Tønskis mark. Altså, jeg tænker markvej. Jeg tænker, der skal min privatvogn bare overhovedet ikke op af. Som jeg overhovedet ikke. For dævlen der, den var ujævn. Altså, der ligger et hus pakket ind i træer og skove, som om man skulle tro, det var, jeg ved ikke hvad. Hele vejen op langs den her grus markvej her, der er simpelthen juletræer. Marker med juletræer. Jeg troede, min GPS tog tis på mig, så jeg var nødt til at spørge hende, hvad er vi på rette vej for, ellers så... Jeg føler selv pænt, vi er meget langt ude på landet. Nej, men den er god nok. Det var godt, fordi jeg så min GPS ved at tage tis på mig. Nej, den er god nok. Super. Jeg er nu på vej over efter min egen skolebørn, og så ses vi, når de er sat af. Jeg får sat mine skolebørn af, og i dag der satte jeg mig på tværs. Hvorfor? Jamen, det kan sgu godt være, det er små klassebørn, men de børn, de lærer ikke en skid, mand. De lærer ikke en skid af, at jeg går hen og råber deres navn hver eneste gang, at jeg skal snakke med dem. Eller, simpelthen, jeg skal ikke snakke med dem. De startede mandag, anden uge i august, og de har stadigvæk ikke lært. Så noget,
synes jeg er mærkeligt. Hvad er det, jeg snakker om? Jamen, jeg snakker om, jeg har to børn, der hører til i en bitte klasse, en bitte skolegang, en bitte afdeling. Så i dag, der satte jeg mig simpelthen på tværs. Jeg gad ikke at stige ud efter de børn der, fordi siden den mandag har de jo haft muligheden for at vide og lære, at Brian han holder derhenne. Og det forstår jeg så ikke, at børnene ikke forstår. Jeg forstår det simpelthen ikke. Så i dag så tænker jeg, jeg sætter kraftedet med lortet på prøve, du. Nå, hvad skal det sige? Jamen, så blev jeg siddende i min bus. Klokken nemlig 20 minutter over, før der var en eller anden, der reagerede og sagde, Brian, hvem mangler du egentlig? Hvem er det egentlig, du skal have med? Hvad sker der? Jamen, jeg holder bare og venter på nogen, der hører til over i den anden afdeling. Jamen, det er jo derovre. Ja, men der må da for fanden være en pædagog, der tænker, det var mærkeligt, de to drenge der. Og så lige går op og stikker snuden ud, kigger til begge sider og holder der et køretøj. Kunne det køretøj eventuelt være? Fordi jeg vil være træt af, at jeg skal stå derovre. Jeg er der. 3 minutter i, stort set hver dag, 3 minutter i. Og jeg har stået og råbt efter de børn der, børnene hører ikke en skid. Pædagogerne, efter 5. kald, så sker der måske noget hos pædagogerne. Eller lærerne, eller hvad F de nu er for nogle dimser. Men de står i hvert fald der og skal holde øje med børnene. Og det er ligesom om, jeg føler ikke rigtigt, der er nogen af dem, der lærer noget som helst overhovedet. I den måned og hele slutningen af sidste år, der holdt jeg også derovre til de børn, jeg skulle have med. Jeg synes ikke, der er nogen, der har lært en skid, som jeg overhovedet. Jeg gør, hvad jeg kan. Jeg tager 2 handicap-parkeringspladser, som alligevel ikke bliver brugt de sidste 3 minutter op mod afhentningstid, og bakker lidt op mod muren. Stikker sådan et stykke her udenfor, så folk kan se mig hen fra den anden afdeling. Så det eneste, man behøver at gøre, det er at gå op, kigge, holder der en derhen, fordi der er holdt de sidste 4 måneder, hver eneste dag, lige omkring 3. Og hvis jeg kom for sent, så har jeg gået derover og gjort mig til kende. Det har jeg så gjort alligevel, fordi børnene fatter ikke en skid mig. Så nu er jeg sådan et eller andet sted inde i mig selv blevet svær nok til at så sige, ved I hvad? Fuck ja, glem det. Jeg gider ikke mere. De lorte unger der, de må jo komme, når pædagogerne føler for det. Fordi pædagoger dernede, de interesserer sig overhovedet ikke for, hvem der kører med hvem, og hvorfor, og hvordan der ledes. Men det var der en, der gjorde sidste år. Og jeg ved egentlig ikke, hvor fanden hun er blevet af, om hun er blevet skiftet ud, eller hvad fanden. Eller om hun er gået en anden karrierevej, eller what the hell. Pointen er bare, at hun er der i hvert fald ikke mere. Og Anders, han er der heller ikke. Han er røgnet ud i outdoor, så ham kan jeg heller ikke regne med. Så nu tænkte jeg, de nye pædagoger, der er dernede og hører til dernede, de må kraftedeme til at lære, og så må de til at få fingeren ud. For det kan ikke passe, at de ikke fatter en skid af. Altså, der skal være et godt samarbejde et eller andet sted, og der er nogle af pædagogerne, der kender mig efterhånden så godt, at de siger, ved du hvad, Brian, den og den i din bus har haft en dårlig dag. Vær lige opmærksom på. Tusind tak, super, tusind tak skal du have, det skal jeg nok lige være vågen på. Simpelthen ikke provokere, ikke drille og ikke irritere. Men det arbejde har jeg overhovedet ikke med de nye. Og de nye, det er sådan nogle, er de overhovedet 25? Nogle af dem ligner nogle drenge, der lige er kommet ud af gymnasiet eller skolen eller sådan noget. Altså der er ikke noget erfaring i de drenge, der står deroppe og skal forestille at være pædagoger eller lærere eller et eller andet. Og så begynder jeg sgu bare at blive nervøs. Altså, så tænker jeg, okay, interessen for at lære mig at kende, eller for at få et godt samarbejde med mig, eller vide, hvem jeg er som chauffør, det rager dem en høstblomst. Og så har jeg bare tænkt, jamen ved I hvad, hvis det rager jer en høstblomst, så kan I sgu stå der indtil klokken ind, eller whatever I har lyst til, fordi nu har jeg gjort det i et halvt år, og der er ikke en skid af, der har registreret det. Så nu sætter man bare på tværs. Og hvis jeg får en opringning af Yberfyrsten, så får han sgu da bare at vide, hvorfor. Jeg er pisse ligeglad. Det kan kraftedeme ikke passe, at børnene ikke fatter, at jeg holder derovre hver eneste dag, og jeg har sagt det til dem. Jeg er gået over kaldt på dem. Vi er gået over til bussen, holder samme sted hver dag. Jeg flytter ikke rundt på min bus. Jeg forsøger at have en fast plads for mine børn, ligesom med deres firkantethed i forvejen, kan finde ud af at orientere sig derover til. Og alligevel så lykkes det at glemme det, eller fuck det op, eller hvad fanden de nu har gang i. Tonser rundt på græsplænen og leger og alt muligt andet. Her den anden dag, der skulle jeg stå og vente, var det 11 minutter på en eller anden, der lige skulle spise en rugbrød. Det var ham, jeg skældte ud over, hvor jeg blev sådan rigtig oven i bæret. Og så har jeg bare tænkt til mig selv, ved I hvad, hvis jeg skal vente på jer, så kan I kraftedeme have lov at vente på mig. Eller vente på jer selv i princippet, for det er sådan set bare dem selv, det drejer sig om. Hvis de fik fingeren ud og kom afsted, jamen så har de jo været inde i bussen, og så har vi jo kørt, og så er problemet været løst. Nu må vi se, om jeg gider det, eller orker det i morgen, fordi altså, jeg er først hjemme, og klokken er 12 minutter over 4. Jeg plejer at være hjemme lidt i 4, lige omkring 4, 10 minutter i 4. Det er 20 minutter, og det vidste jeg også godt. Fordi jeg kørte fra skolen 20 minutter over 3. Og jeg skal køre det op fra 5 minutter over 3. Men jeg føler ikke rigtigt, at der er nogen af dem, der lærer noget. Og så slet ikke her efter den anden dag, hvor de stod og diskuterede med mig. Der var sådan bare, det magter jeg bare overhovedet ikke. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og
Det var endnu et lille sur opstød, men sådan er det altså. Dem har vi et par stykker af herovre på kanalen. Der er sgu ikke rigtig noget at rafle om. Hold da munden og hold den flyvende, til vi ses igen. Moin så længe.